Hej, velkommen til min video i dag, som nok mest henvender sig til mænd. Man kan selvfølgelig også kigge med som kvinde, men der er lidt mere et budskab til mænd. Det er fordi, det er gået op for mig igen, at hvis det feminine skal overgive sig til det maskuline, som jo tit er dynamikken, at det maskuline er yang, og det feminine er yin, så er det feminine nødt til at kunne stole på det maskuline i kærlighedsseksuelle relationer. Derfor, som jeg tager udgangspunkt i David Deiders fremragende bog, Den maskuline mand, den er her somewhere. Nå, det ved jeg ikke lige helt. Den er her i et engelsk udgave, der hedder den The Way of the Superior Man. Fantastisk, nærmest, jeg vil kalde det en mandebibel. Det her er David Deida. Han er super god til det med polaritet mellem det maskuline og det feminine. Det han siger, og nu kommer hele pointen, det er, at alting i en relation med en kvinde er sådan basically, i hvert fald ind i det seksuelle og energimæssigt, enten en test eller en fest. Og lad mig uddybe det. Det vil sige, at du skal faktisk se en kvindes test. Starten på hendes overgivelse starter tit med brok, eller beskyldninger, eller negativiteter, eller urimeligheder. Eller hun tester dig og laver sjove jokes, skyder med pile efter ting, og hun måske lige kan se, om hun kan ramme dig, eller kommer med en bemærkning, for at se, om hun kan såre dig. Nogle gange bevidst, rigtig mange gange ubevidst, fordi det ligger simpelthen i det feminine, at hvis hun tænder på dig, eller tester dig, tester dig faktisk, fordi hun tænder på dig, og det er ikke altid bevidst, men det er fordi hun er vild med dig, hun elsker dig, og hun har tillid til dig, at du kan styre. Altså gad hun slet ikke fyre de her test sted. Hun går ikke ned på gaden foran Netto og finder en hus forbi sælger, og så begynder at drille ham kærligt eller ukærligt. Fordi at det er slet ikke det, hun tester, om du kan være alfa, om du kan blive i din Shiva-tilstand, kalder man det også inden for Shiva og Shakti. Ja. Så derfor så er det her, det er ligesom starten på festen. Det starter tit her. Du kan komme hjem og har tjent 1 million, og så siger hun, men hvorfor har du ikke købt mælk? Vi har jo aftalt, at du skulle købe mælk, og så siger du, jeg prøver lige at tjene 1 million, jeg har udvidet firmaet, det er fantastisk, vi fik en aftale i hus med Nike, og så, ja, men du har jo ikke købt mælk. Så derfor så starter det. Hun er pisse ligeglad med, om du har tjent 1 million, eller du har vundet VM, hvis du er afhængig af hendes anerkendelse eller accept for at kunne komme videre. Hun vil ikke have en lille baby. Hun vil have en mand, der i princippet kunne køre selv og kunne ud af, også selvom hun ikke roser dig og klapper dig på skuldrene og siger, god dreng. Så det skal mænd bare forstå, at hvis de vil have en kvinde, der tænder på dem, som også i det seksuelle jo så overgiver sig og giver sig hen og er feminin og kan stole på dig, så må du leve med de tests, som det maskuline får af det feminine. Det hører med, og det foregår hele tiden. Så hele tiden nu kan du sætte parameteret på, er vi i gang i en test, eller har vi i gang i en fest. Det er hele tiden der et sted imellem, ikke? Parameteret, det kører hele tiden deroppe over. Og man siger det sådan ligesom bare sådan en speeder her, ikke? Og så kører vi herhen over, så du kan hele tiden se, hvor jeg er henne i forhold til det her. Og det foregår i nuet, konstant, fordi du kan lige tro, at I har gang i en fest, og så lige pludselig så opdager hun en eller anden svaghed. Bum, så kommer der en ny pil afsted efter det der, ikke? Og så skal du så bestå den med kærlighed. Jeg har skrevet her, hun tester dig, fordi hun elsker dig, elsker hun ikke. Den næste det er, at hun finder glæde i, at du består hendes test. Og dem kan du bestå på forskellige måder her. Det kan du kan bestå den med humor og kærlighed og nærvær og maskulin omsorg, empati, men uden at lade dig hyle ud af den. Og det samme gælder jo også mænd, altså, og kvinder indimellem. Vi mennesker, vi tester hinanden. Dem, som hele tiden tester og er grænseoverskridende, dem vil folk kalde borderline. Og dem, der ikke lader være, dem, der ikke tør at teste, det ved jeg ikke. Det er måske mere over i sådan en... de bange for ligesom at være i det der. For det er også der ligger noget seksuel spænding, eller sådan nogle gode gnister i at lave pingpong og lave det der drilleri, som måske søskende også har, ikke? Altså,
De siger jo også, det der med, at man skal flirte med en pige, så skal man egentlig drille hende lidt, ligesom man driller en lille søster. Altså det vil sige, at man skal elske hende, men man skal sige, Gud, hvor ser du sød ud, når din næste den vipper opad, når du smiler, eller et eller andet. Sådan, der er der også masser af sådan nogle score-guruer, og sådan noget, som siger, når mænd skal score damer, så skal de give dem kompliment samtidig med, at de driller dem lidt. Kærligt. Og det er fordi piger tænder på en mand, som ikke er afhængig af hendes feedback, kan man sige. Og derfor så tester hun dig, ligesom verden gør. I virkeligheden så er hendes test jo bare et eksempel på, hvordan verden hele tiden tester din maskuline. Kan han være min solid rock, ham her, hvis han møder modgang? Hvis det regner og blæser og sneer, og han lige har mistet 1 million, kan han så stadigvæk stå stærkt i sit center, i sin maskuline power? Hvis jeg går derhjemme og er syg med 3 små børn, og den ene kaster op, og jeg ikke kan gøre noget, fordi jeg har nok at tage mig af vores 4 små børn, kan han så stå stærkt i sig selv, uanset hvad. Så de her test er faktisk sådan, det er helt, mange gange er det automatisk ubevidst. Hvis du består hendes test, som er i nuet, kan man sige, så føler hun kan stole på dig. Og så kan hun give sig hen og overgive sig i kærlighed, fordi hun føler, at du har styr på det. Så har hun tillid, og den tillid, og hun kan stole på dig, den gør, at så kan det godt blive en fest. Ikke? Hvis der er plads til det, så kan det jo blive der, hvor I danser, og der, hvor I elsker, og der, hvor det bliver en udvidelse af, at hun bare synes, du er fantastisk. Hun kan ligge i dine arme og mærke, at du er en stor, stærk mand, der har styr på det. Og hun nyder at overgive sig til dig, fordi det ligger også i det feminine, at det elsker at give sig hen, og det maskuline kan godt lide at have styr på det og rumme det og sådan ligesom, ikke? Så er man den helt store, stærke, klassiske, magtfulde mand, der har styr på det, James Bond, ikke? Så kan hun bare stille sig op på hovedet, ikke? Og han kan nærmest stå lige for James Bond, det er derfor kvinder også tænder på James Bond, ikke? Det er fordi han kan sidde bagbundet på en stol af banditten og stadigvæk lave fis, eller komme med en sjov bemærkning, fordi han tager det ikke så tungt, at han er lige ved at blive slået ihjel af skurken i filmen, altså kan han stadigvæk, det er Harrison Ford, han er på vej ud af en eller anden klip og hænger en lillefinger, eller Bruce Willis, og så kommer han lige med en eller anden åndssvag sjov bemærkning, fordi han viser, at han tager det ikke så tungt, vel? Livet det er sgu ikke så alvor. Altså, det tænder kvinder på, at du har overskud. Humor viser jo også, at man har evnen til at se det sjove i en situation. Og det er ikke det samme som ironi og sarkasme. Det er faktisk tit, det dækker over svaghedstegn, at man har brug for at stikke til andre. Men humor og selvironi er enormt... Kommer du simpelthen hjem og har tjent 1 million og glemt at købe mælk, så kan du jo også bare sige, hold nu kæft, mand. Nu farer jeg lige ned og køber 20 liter mælk til dig. Nu skal du bare se her, eller holder hende op. Eller. Det handler også om tonen, du siger på det. Det handler om din åbenhed. Det handler om måden, du er på i din power som mand. Og for du kan være stærk i dig selv og tåle de der tests, så er du simpelthen nødt til som mand at arbejde med dig selv. Jeg har faciliteret en mandegruppe engang. Jeg har også engang selv gået i en. Det kan være en vej, det kan være meditation, det kan være dyrk fællesskab med mænd, hvor I snakker om de her ting, der er svære. Snakker om, hvor din kant hen lige nu, for alle mænd har en kant. Sjovt nok hed den mandegruppe faktisk engang maskulin kant. Det kunne godt være, at jeg skulle lave den igen. Prøv at skrive, hvis der er nogen mænd, der er interesseret i at starte en mandegruppe op igen, så vil jeg være villig til at gøre det igen, hvis der er opbakning til det. Der havde vi en mandegruppe, hvor vi snakkede om nogle af de her ting. Vi taler bagom, hvorfor er det, vi bliver testet af vores jobs, vores chefer, vores kvinder. Jamen det er fordi verden tester os for at gøre os til stærkere mænd, som kan holde til mere pres. Og jo mere pres du kan holde til, ligesom James Bond, jo mere får du også adgang til det feminine, fordi at det feminine er biologisk programmeret til at være tiltrukket af maskulin styrke. Og det kan både være økonomisk styrke, det kan være fysisk styrke, men det kan i den grad også være psykologisk styrke. At hun kan lave alle mulige dramaer og negativitet og brok og sladder og pisse papir, og han kan bare rumme det, eller han kan ligesom have sådan en styring i det, han kan være nærværende i det og være kærlig i det, og lytte til det uden at fikse hende, men bare stå der.
Uanset om det er snevejr, eller blæsvejr, eller det havner, eller lyner, og vi er lige punkteret, og vi står i lufthavnen, så siger han, der er styr på det. Der er mange kvinder, de vil i virkeligheden bare gerne mærke eller føle, der er styr på det. Jeg har styr på det. Og der så også er styr på det, fordi så kan hun jo sætte sig ind og være feminin og tænke på, hvad for noget neglelak hun skulle have på, eller hvad for en kjole, eller hvad for en kanal, eller hvad for noget musik hun lige har lyst til at høre, eller hvad for en duft, eller hvad for en parfume lige, eller andet. Det feminine, det er virkelig, det elsker bare at være i det der sansende, følende, et eller andet. Men det kan det jo kun, hvis det maskuline har styr på det. Ellers skal hun jo selv lægge sine feminine kvaliteter til side, som mange kvinder også gør på arbejdsmarkedet, når de passer børn som mor, eller så skal de jo selv have styr på deres bankkonto, deres børn. Hvad skal der ske? De skal til spinning klokken 4, klokken 6 er der en skole hjem samtale, klokken 8 skal de hjem og putte børn, og så i morgen skal de til paddeltennis, og så har de en aftale ved kosmetolog, og så har de en veninde, og hvordan kommer jeg derned, og hvornår man går letbanen, og hvad med bilen, og så skal jeg parkere, og så skal jeg have styr på parkeringsappen, og hvis jeg ikke har det, og hvordan gør jeg det, det er ny, det er nede ved Doc 1, den kender jeg ikke. Det er maskulin alt sammen. Planlægning, struktur, beslutninger. I virkeligheden, hvis du sådan er helt skåret op i pap, så ønsker det feminine ikke sådan rigtigt at tage en beslutning. I hvert fald ikke, når hun giver sig hen, så ønsker hun, at du tager beslutningen. Altså det bedste, man næsten kan give en kvinde, hvis hun sådan er overgivet i sit feminine, det er bare at sige, om 2 weekender har du fri der, ja det har jeg godt. Jeg kommer og henter dig klokken 9 om morgenen. Du skal bare pakke en taske med det du har lyst til at tage med. Jeg har ikke brug for noget særligt, et håndklæde og din sminke, og så er der styr på det. Så tager vi på weekend, og det bliver rigtig hyggeligt. Hvor dejligt. Og du skal slet ikke forholde dig til noget, hvor vi skal hen, hvad vi skal have at spise, hvor vi skal sove. Du skal bare sætte dig ind og følge med. Og nej, hvor dejligt, ikke? Det er jo en kæmpe kontrast til hendes arbejdsliv, til måske det, hun er mor, og alt det ansvar, hun har og sådan noget, ikke? Og for at en kvinde kan overgive sig i det feminine, så er du som mand nødt til at vise, at du har styr på det. Og det er du hele tiden. Det er ikke nok, du har styr på det i går for et år siden, fordi det maskuline kan godt sådan, det er det maskuline holder regnskab. Han siger, okay, ham der, han er kommet til tiden nu i et halvt år. I dag kommer han, der er gået 2 timer, og han ikke kom for sent. Det maskuline tænker straks, der er noget galt. Jens, han kommer ikke til tiden i dag. Hvad fuck er der vejen her? Han er kommet til tiden nu i 2 år. Vi bliver nærmest bekymret, eller der må være et eller andet galt, ikke? Hvor det feminine er sådan, jamen det er i nu. Kan jeg stole på dig nu? Det kan da godt være, at du er kommet til tiden i et halvt år, men nu kommer du for sent, og så stoler jeg ikke på dig nu. Og så pyt med, at du er kommet til tiden i et halvt år. Det betyder nada. Fordi lige nu har du lovet og sagt, at du købte en liter mælk med hjem, og at du kom klokken 5. Og så kan det være, at du kommer hjem klokken 6:15 og siger, at du har tjent 1 million. Men du kom ikke klokken 5, og du har ikke købt en liter mælk med hjem. Så hun kan ikke overgive sin feminine tillid til dig nu, for hun kan i virkeligheden ikke stole på det, du siger, fordi du kom klokken 6:15, du sagde, at du kom klokken 5, og du sagde, at du lovede, at du ville købe mælk med hjem, for der var ikke mere mælk. Og du kommer så hjem og siger, at det var fordi mødet trak ud, og jeg har lige landet en aftale med Nike til 1 million. Who gives a shit? Hun gør i hvert fald ikke. En mand vil sige, nå fedt nok, så fuck dig den mælk, og du kommer et kvarter senere hjem og sådan noget. Det er det maskuline, som ligesom kan lave aftaler og stole på hinanden i statistisk set. Det feminine, no way, Jose. Det er nuet. Kan jeg stole på dig nu? Tænder jeg på dig nu? Kan vi holde fest nu? Det kan vi ikke, for du har lige sagt, at du kom klokken 5, og du kom 6:15, og du har heller ikke købt mælk med. Så jeg kan ikke stole på dig lige nu. Så vi kan ikke holde fest. Og så må du i gang med at opbygge den tillid igen, og vise, at du skal hele tiden i virkeligheden vise din kvinde, at du har styr på det, og at hun kan stole på dig. Og det er ikke det samme, som du nødvendigvis skal tjene 10 gange så mange penge som hende, for eksempel. Du skal bare vise, at du også har styr på økonomi, og du ved, hvad du vil. Og det kan godt være, at du har prioriteret at gå hjemme og leve for 15.000 om måneden i et år nu eller 2, fordi det er det, du vil. Men så skal du melde ud, det er det, du vil. Og hvis du har en plan, altså du skal have en plan og vise og gøre det, du siger, og sige det, du gør, så kan hun stole på dig. Så, ja. Så kvinder er i nuet med tillid nu,
Og den måde, de finder ud af, om de kan have tillid nu, og holde fest nu, og overgive sig i det feminine, det er med tests, bevidst og ubevidst. Jeg håber, at det giver mening, og jeg håber, du kan bruge det til noget, i hvert fald i din forståelse af, hvorfor du nogle gange tænker, bliver det aldrig nemmere, vel? Det er sjovt nok, for det hedder det her afsnit også. Det hedder faktisk, hold op med at håbe på, at din kvinde bliver nemmere. Hun afprøver ham for at føle dybden i hans frihed og hans kærlighed for at vide, at han er til at stole på. Det vil sige, altså, det bliver aldrig nemmere. Hvis du vil have polaritet, hvis du vil have lækker seksualitet, hvis du vil have dansen i parforholdet, så må du vise, at du kan føre. Og det er hele tiden. Og ja, en gang imellem kommer du til at træde hen over tæerne i dansen. Og så må du sige, undskyld, jeg kom til at træde dig over tæerne. Jeg prøver igen, og så skal du opbygge det igen. Og så får du selvfølgelig opbygget en tillid igen, fordi du prøver igen. I virkeligheden tænder mænd også. Kvinder tænder på modige mænd, og det er fordi modige mænd, de ved godt, at de kommer til at lave nogle fejl. De ved godt, at de kommer til at træde dem over tæerne. Det er ikke det, man laver fejl. Hellere have mod til at ture og lave fejl, og gå hen og sige hej, end ikke at være modig. Fordi hvis man ikke vil lave nogle fejl, så skal man bare lade være med at være modig. Så skal man bare sætte sig tilbage og i sofaen og kigge på Blackman, der sidder og siger i X-Factor. Han sidder og siger alt det, som de andre modige ikke tør at sige, fordi hvad tænker verden om, og hvis jeg ikke... Altså, så er der også noget imod. Imod, der ligger, at man tør at fejle og komme op på hesten igen. Så det handler... Og det tænder kvinder på, at de ved godt, at mænd de kommer til at træde dem over tæerne. Det ligger i spillet. Det handler ikke om du træder hen over tæerne eller ej. Det handler om, hvad gør du, når du så har trådt hen over tæerne. Kan du så skabe tillid til hende igen? Kan du vende dig om og sige undskyld? Og det handler ikke så meget om store forkromede undskyldninger. Det handler om at sige, jeg anerkender, at jeg trådte over tæerne. Det må du undskylde. Og så skal du bevise via handling nu. Ja, jeg har lige trådt over tæerne, og nu danser vi videre, og nu træder jeg dig ikke over tæerne. Og så opbygger hun tilliden igen, og så kan hun så stole på dig igen, og så kan hun give sig hen til det, som jeg kalder fest, så er test eller fest, ikke? Fordi så har hun tillid igen. Du har styr på det igen, og så glemmer hun måske om 5 minutter, at du har trådt hende over tæerne. Fordi det er jo ikke lige nu. Ja. Håber, mine videoer fortsat giver mening for jer. Jeg vil gerne lave flere videoer for mænd, omkring det maskuline og det feminine, også i forhold til maskuline mænd. Og jeg har jo også stadigvæk klienter, jeg har også mandeklienter, som bøvler lidt det her med at være den moderne, bløde mand, og man skal være omsorgsfuld og kærlig og empatisk og sådan noget, og være lidt mere feminin, samtidig med, at det tænder kvinder ikke på. Men de vil også gerne have en sød, empatisk mand, men han skal også kunne det her med at være, nej, jo, vi gør det, det kan jeg godt høre, altså sådan, ja, være begge dele, ikke? Og her er også en opfordring til, at hvis der er basis for at opstarte en mandegruppe igen her i Aarhus, så vil jeg gerne gøre det, hvis der er tilmeldinger nok, kan man sige. Det var en fornøjelse, og vi trænede en del af de her ting, via nærvær, meditation, slåskamp, mindfulness, nogle træning, nogle øvelser, en del sharing og sådan noget. Der er også andre mandegrupper, jeg kan henvise. Skriv, hvis du gerne vil gå i en mandegruppe. Jeg kender flere, der er både Heinrich og hvad hedder han? Ja, der er masser af andre, som laver mandegrupper. Jeg vil også gerne lave en igen, hvis der er opbakning til at facilitere det. Det var det fra i dag. Tak skal I have, fordi I kiggede med. Jeg håber, vi ses en anden gang. Kan I have det godt.